Nu står jeg så her ved Limfjorden parat til at løbe en lille træningstur. Og i morgen, der begynder min ferie. Den vil jeg blandt andet bruge til at invitere dig og andre demensvenner til en lille konkurrence. Jeg kalder konkurrencen for direktørens ekstra mil, og det er fordi, jeg vil løbe DHL-stafet sammen med gode venner fra Demensfællesskabet i Østjylland. Vi løber de første 5 km sammen, men hvis du og andre tilmelder jer til landsindsamlingen for Alzheimerforeningen den 21. september, så tager jeg en ekstra omgang. Hvis der er 50, der tilmelder sig, så løber jeg 10 km. Hvis der er 100, der tilmelder sig, så løber jeg 20 km. Og hvis der er 250, der tilmelder sig, ja, så løber jeg alle 25 km. Så har vi en aftale. Jeg begynder at løbetræne nu. Du tilmelder dig landsindsamlingen på Alzheimerforeningens hjemmeside. Jeg bruger et par timer i Aarhus, og du bruger til gengæld et par timer på at samle penge ind til fordel for Alzheimerforeningen. God sommer.